Ja, goddag. Jeg hedder Jan Pedersen. Jeg er tidligere flerdobbelt danmarksmester i pool. Jeg har også været til en række forskellige store mesterskaber, både VM og EM i pool, og har fået bronze som det allerbedste resultat i EM tilbage i 90'erne. Her i Poolpop, der har vi nu på 4. år lavet vores Tullamore Dew 9-ball Pool Invitational, altså en poolturnering, hvor at Tullamore Dew er hovedsponsor, og hvor vi inviterer alle landets irske, britiske, skotske og whisky interesserede pubs i Danmark. Og det har vist sig nu på 4. år at være en ret populær event, hvor at Tullamore Dew får mulighed for at vise påskyndelse og værdsættelse over for alle de her pubs, som fører deres mærke i pubberne rundt omkring, og som især går rigtig meget ud af irsk kaffe, som jo selvfølgelig skal være med Tullamore Dew. Det er en glad dag. Det er en dag, der starter kl. 10 om formiddagen, og vi er cirka færdige kl. 17. Så det er 10 timer med godt humør og festlige irer og skotter. På vegne af Tullamore Dew vil jeg gerne sige tusind tak for fremmødet og interessen. Og vi ses igen til næste år 2015. Tak.